Velkommen til træningspavillonen. Dette træningsprogram er for noget øvede. Skisurfer. Tag et fast greb i håndtaget. Mens du slalommer, skifter du vægten fra det ene ben til det andet. Det er sværere, jo højere du holder hænderne. Gentag 20 gange. Rygbænk. Placer dig med bækkenet over bænken med hænderne løst korslagt. Løft overkroppen op til ret ryg i en jævn bevægelse, mens armene strækkes ud til siden. Sænk overkroppen kontrolleret til udgangsposition. Gentag øvelsen op til 12 gange. Mavebræt. Fæst fødderne i den høje ende af brættet. Placer hænderne korslagt over hovedet og bøj knæene. Rul tilbage i et roligt tempo. Gentag op til 12 gange. Ribbe. Kravl op til den yderste ribbe og gå derefter armgang tilbage til jorden. Gentag op til 8 gange. Foretag armstrækninger med strakt krop. Jo yderligere du holder på barren, jo sværere er det. Gentag op til 12 gange. Vrider. Stram skruen på vrideren. Tag et fast greb med hænderne og hold kroppen rank. Benene skal være samlet med fødderne ind mod støttebenet. Lad knæene føre bevægelsen i et jævnt tempo fra side til side. Steptrin. Tag fat i håndgrebet og træd op på trinnet med et ben. Lav op til 10 knæbøjninger på det første ben. Skift derefter til det andet ben. Husk, at du skal kigge lige frem. Hjulet. Stram skruen så godt du kan. Tag fat i knoppen på hjulet og foretag en roterende kastebevægelse, mens du holder resten af kroppen i balance. Lav 10 roteringer med hver arm. Tag derefter fat i inderhjulet med hænderne over for hinanden i vandret. Hold godt afstand mellem benene. Uden at flytte hænderne, drejer du rattet rundt så langt som muligt. Vrid fra side til side. Træningen foregår på eget ansvar.